dag der skal vi snakke om et tema, som jeg har snakket om før, men det er som om folk ikke rigtig forstår det. Så nu prøver vi simpelthen igen på min YouTube-kanal, for jeg har ikke prøvet på min YouTube-kanal. Hvis der er nogle hunde, der larmer i baggrunden, så er det bare min hund Buddy. Den savner mine forældre, fordi mine forældre ikke lige er hjemme lige nu. Det vi skal snakke om, det er jer derude. Og som I nok ved, så holder jeg virkelig, virkelig meget af alle sammen, og det skal I bare vide. Og jeg elsker, når I kommer hen og siger hej, eller hvis I vil have taget billeder, eller et eller andet. Det gør mig utrolig glad, og det vil jeg også rigtig, rigtig gerne med jer. Der, hvor grænsen bare ligger, det er, når folk de opsøger mit private nummer. De prøver at opsøge min adresse. Råber af mig på gaden. Og så tager de billeder af mig i smug. Det er virkelig bare grænseoverskridende. Det er virkelig grænseoverskridende. Jeg ved ikke, de fleste vil nok sige, at det er bare en ting, jeg skal vende mig til, fordi jeg har så mange følgere, jeg har selv valgt det. For det første vil jeg lige sige, at det er ikke mig selv, der har valgt at få så mange følgere, men jeg er selvfølgelig glad for de følgere, jeg har. Men det er ligesom ikke sådan min egen skyld, hvis man kan sige det sådan. Det synes jeg i hvert fald ikke. Jeg ved så ikke, hvad andre synes. Det er i hvert fald fra min enkelte af. Og så vil jeg bare spørge jer derude, om I ikke kunne lade være med at stå og råbe mig på gaden, og ringe til mit privatnummer, og prøve at opsøge min adresse, og jeg synes virkelig bare, det er grænseoverskridende, seriøst. Og det er sådan lidt, mit privatnummer, det er det nummer, jeg bruger til at ringe til min mor, det er det nummer, jeg bruger til at ringe til min lillebror. Altså, det er virkelig en privat ting med ens nummer, og jeg ved ikke, om der er nogen, der sådan går og deler ud af det, eller et eller andet, siden at det bare florerer rundt, at folk de bare kan ringe til mig bare sådan. Jeg har også prøvet, hvor jeg virkelig skulle vente på et specielt opkald, et meget vigtigt opkald, og så er der bare folk, der har ringet til mig og fnist til telefonen, og så har de bare lagt på igen. Det er virkelig, virkelig, virkelig grænseoverskridende. Så det kunne være virkelig dejligt, hvis folk kunne lade være med det. Ja. Også når I møder mig, så er det virkelig grænseoverskridende, at folk de bare råber af mig. Nogle gange så har jeg stået på busstationen, hvor jeg skulle hjem fra skole, og så har folk bare råbt af mig. Stået og råbt og blevet ved og ved og ved og ved. Altså jeg sidder sådan og tænker lidt, du råber da heller ikke alle mulige andre mennesker, altså hvorfor så lige stå og råbe mig? Det forstår jeg virkelig ikke. Og normalt, der er jeg bare sådan til, når folk de råber af mig, så ignorerer jeg dem, så gider jeg ikke at snakke med dem. Og det er måske virkelig, virkelig ondt over for mine følgere at gøre det. Men det er bare virkelig, virkelig ubehageligt. Altså det er så ubehageligt, når folk de står og råber af mig. Så vil jeg meget hellere have, at I bare kommer hen og siger hej, og så kan det være, at vi kan hænge lidt ud. I må få taget billeder med mig, det må jeg gerne. I må bare komme ind og sige hej, hvis I har lyst til det. Det har jeg slet ikke noget imod overhovedet. Men det er simpelthen så snart, at folk de begynder at råbe af mig. Det kan jeg simpelthen ikke have. Eller hvis I står og tager billeder af mig i smug, det er så ubehageligt. Jeg er en person ligesom alle andre, og jeg kan bare ikke forstå, hvorfor at folk har behov for at stå og råbe og skrige af andre mennesker. Det forstår jeg virkelig ikke. Så det er bare et lille budskab, jeg vil ud til jer derude med, fordi jeg er meget paranoid i forvejen, efter jeg blev stalket, som I nok har set. Og hvis I ikke har set min video, så ligger den her på kanalen, som I kan se. Men jeg håber lidt, at folk de forstår det, og der er nok mange, der tænker sådan, du skal bare vente til det. Du har så mange følgere på Musical.ly blandt andet, og det er bare noget, du skal vente til. For det har jeg fået at vide mange gange. Det er bare noget, man skal vende sig til. Og jeg kan bare stadig ikke forstå, hvorfor folk de har behov for at opføre sig sådan over for andre mennesker. Det forstår jeg virkelig. Og det er jo ikke fordi, jeg vil give en skideball til eller noget, vel. Men det er bare fordi, det er virkelig grænseoverskridende for mig. Og det har jeg virkelig behov for at sige, fordi at vi skal ligesom blive bånd sammen, jo. Hold kæft, buddy. Men jeg håber i hvert fald, I kunne forstå det. Og ja, så ses vi i næste video. Hej!